Hej, hvad kan du egentlig gøre for at skabe en rigtig god dag? Hver dag, når du står op. Se, jeg har et rigtig godt tip til dig. Nu har jeg selv i de sidste 4 år dyrket, at jeg har sådan et bestemt morgenritual, som jeg gør hver eneste dag. Og hvorfor gør jeg så det? Jo, det gør jeg ligesom for at gøre mig klar til dagen. Og på den måde, så får jeg skabt en rigtig, rigtig god dag. Det handler om, det er at skabe nogle rigtig gode, sådan små morgenritualer. Og det behøver altså ikke at tage særlig lang tid. Og efterhånden som, at det er noget, man får arbejdet med hver dag, jamen så vil det være lige så naturligt som det at få børstet sine tænder hver dag, og ret sit hår, og de andre måske bade, eller hvad det er, man skal om morgenen. Så det jeg gør, det er, at jeg har sådan en lille bog her, og i den, det er faktisk sådan en taknemmelighedsdagbog, som jeg skriver i hver dag. Og i den, der skriver jeg for eksempel de 5 ting, som jeg er meget glad og taknemmelig for lige nu og her i dag. Det kan for eksempel være, jeg er så glad og taknemmelig for, det er en dejlig morgen i dag, og jeg er vågnet op til endnu en dejlig dag. Det kan være, at jeg er glad for min familie. Det kan også være, at det er mine kæledyr, der er med på taknemmelighedslisten. Eller det kan også være det, at jeg har fået en rigtig god kop kaffe i dag, eller et eller andet. Det kan også være, at det er dejligt vejr lige den dag, eller noget, som gør, at jeg tænker, det her, det er jeg virkelig glad og taknemmelig for. Så kigger jeg også på, hvilke 5 ting, som er på vej ind i mit liv. Det kan være ting som noget mål, jeg har sat op for mig selv, noget jeg gerne vil opnå. Jamen så bliver det puttet med ind i mit taknemmelighedsritual om morgenen, fordi at jo mere jeg sådan putter det ind, som ligger måske lige sådan her et lille stykke ud i fremtiden, jo mere tiltrækker jeg det også ind i mit liv. Jo hurtigere vil det sandsynligvis gå, før jeg kommer hen til det her mål, hvis det for eksempel er det. Det kan også være, at du står over for at skal på en dejlig weekend, eller en ferie, eller et eller andet, som ligger lige ude i fremtiden, som du også er glad og taknemmelig for. Så derudover, så går jeg også ude i naturen helst hver dag også. Og så er det, jeg laver faktisk det samme ritual, fordi det at komme ud og røre kroppen, jamen så får jeg også alt det med, at jeg grounder mig selv og får den ro og balance, der er ude i naturen. Så jeg kan virkelig anbefale dig at have det som et lille morgenritual, og det kan være, at du kan gøre det samtidig med, at du oven i købet måske, hvis du nu er hund, jamen så kan du tage det med i dit ritual, at du, mens du lige er lige at lufte hunden, så tager du lige dit taknemmelighedsritual med derude på turen. Fordi det, at du måske også går og siger det højt, og du bruger kroppen samtidig, det gør, at så kommer det endnu mere ind i din underbevidsthed, og du skal sådan også helst rigtig få det plantet med følelse, fordi jo mere, at du også kan føle det, jo hurtigere vil det, som du også ønsker dig, komme hurtigere ind i dit liv. Og det handler om at plante det med følelse, fordi det, vi føler, det er også det, som vi i sidste ende, altså det er jo det, vi vibrerer ud til universet, og så er det også det, som vi ligesom bliver et match med, det som vi kommer til at tiltrække endnu mere af ind i vores liv. Så det behøver altså ikke at være særlig kompliceret, jeg ved godt, det lyder meget det her, men når først du kommer ind i rutinen med det, jamen så vil det være lige så nemt som at børste dine tænder eller gøre de andre ting, du skal om morgenen. Så bliver det sådan en fast del af dit morgenritual. Og efterhånden, som du får gjort det hver dag, så vil du ikke længere kunne undvære det. Så du behøver altså ikke at gå ned i et fitnesscenter eller et eller andet. Du kan simpelthen bare bruge naturen faktisk hver dag. Og gøre den til et del af dit daglige ritual. Og man kan sige, at naturen, det er jo en af de gratis glæder, vi har. Og så hvorfor ikke bruge det? Det er så smukt derude i naturen. Det kan også være, hvis du bor inde i byen, så er der måske en park eller et eller andet sted, som du kan gå ned og bruge. Så det her var et godt lille tip til dig. Og som sagt, så behøver det ikke tage særlig lang tid. God fornøjelse med det. Ha' en god dag. Hej.